Der er kun 2 reelle kandidater til posten som formand for Naalakkersuisut efter dette valg. De er begge 2 til stede her i aften til en lille times direkte duel. Velkommen til valgdebat med formand for Inuit Ataqatigiit, Sara Olsvig, og formand for Siumut, Kim Kielsen. Og det er jer 2. Velkommen til dig, Sara Olsvig, og til dig, Kim Kielsen. For at få noget galt i halsen, så vi kaster den over til Sara Olsvig til at starte med, mens du får en tår vand. Sara Olsvig, hvorfor skulle folk pege på dig som formand for Naalakkersuisut frem for Kim Kielsen? Det er fordi Inuit Ataqatigiit og jeg, vi kan levere en troværdig regering, vi kan levere forandring til det bedre, og vi kan levere udvikling i hele landet. Det er et af vores rigtig store mål, ligesom vi vil arbejde rigtig hårdt for at øge ligheden her i Grønland. Hvad kan du, som du synes, han ikke kan? Jeg tror, der er mange ting, vi begge 2 kan. Vi har også mange ens erfaringer. Vi har begge 2 sejlet, for eksempel. Det synes jeg er meget sjovt, at vi begge 2 har. Men vi har også mange forskelle, og derfor så vil vi selvfølgelig også gå til det her arbejde på forskellige måder. Jeg kan kun fortælle, hvordan jeg vil gå til det, og det er med stor troværdighed, med ihærdighed og med god, grundlæggende viden om, hvordan det er, vi skal udvikle det her samfund. Kim Kielsen, hvorfor skulle folk stemme på dig som formand for Naalakkersuisut frem for Sara Olsvig? Det er Siumut, de skal gå ind og stemme på her. Fordi Siumut, den har ført landet ud i den politik og den udvikling, vi har her. Den har været forgang på de sidste 35 år, og det er det, Siumut står for. Vi vil gerne udvikle det her land på lige vilkår for alle. Men hvad kan du, som Sara Olsvig ikke kan? Nå, nu skal jeg ikke være fræk. Nå. Der er mange forskellige ting, som jeg vil sige, vi kan gå ind og kigge på. Vi har selvfølgelig begge 2 politisk erfaring inden for de forskellige områder. Men i Inatsisartut, der har jeg erfaring fra siden 2005, og Naalakkersuisut har jeg også 7-9, og så nu igen det sidste tid. Så jeg synes, jeg har prøvet lidt at være der. Jeg har været politimand. Jeg ved, hvordan de forskellige samfundsregler fungerer, og hvordan og hvorledes vi skal køre efter reglerne. Så derfor vil jeg sige, at jeg er en egen kandidat. Så efter her lidt fri taletid til jer begge 2, så vil jeg kaste mig over aftens egentlige program. Vores samfund, Sara Olsvig, er lige nu dybt splittet. Endnu en gang har befolkningen oplevet et tillidsbrud fra politisk side. Det er sket mange gange gennem årene, og nu har befolkningen fået nok. Demonstrationer, vrede, følelser. Hvordan kan du som formand for Naalakkersuisut gribe den an, få et plaster på såret? Jeg mener, det er meget, meget vigtigt, at vi nu får et Naalakkersuisut, som er i stand til at lytte til sin opposition, som er i stand til at lytte til befolkningen, som er i stand til at inddrage, og som først og fremmest er i stand til at samarbejde og lave brede forlig på de store politikområder, som danner rammen om vores erhvervsudvikling, som danner rammen om det hverdagsliv, vores befolkning har. Og det er det nuværende Naalakkersuisut desværre ikke har kunnet levere. Det er noget af det, som jeg mener, vi alle sammen er nødt til at lære af de tider, vi som partier har siddet i regering, og så sige, nu er den tid slut, hvor vi sidder og skændes i Inatsisartut, hvor vi sidder og kaster mudder. Nu er vi nødt til at kunne samarbejde. Kim Kielsen, hvis du sætter dig på posten, så arver du et land, som lige nu er splittet. Der er dybe kløfter og sår, der skal plejes. Hvordan kunne du gribe den opgave an? Det er jo nok ikke første gang, vi står med så dybe kløfter rundt omkring i verden og kigger på det. Her er det nogle kløfter, vi skal have bragt på plads. Stadigvæk igen, de kløfter, mange af de kløfter, der er lavet, de er lavet op i Inatsisartut. De er ikke lavet ude i befolkningen. De er lavet i Inatsisartut, fordi hvem skal være bannerfører på det enkelte projekt? Hvem skal være bannerfører for den enkelte reform? Og hvis jeg ikke får tildelt tilføjet de ord i den reform, så skal vi nok forhale processen. De
måder, synes jeg, det er en forkert måde at gribe de forskellige an. Fordi det er befolkningen, vi skal arbejde for. Det er ikke de enkelte parti, der sidder nede i Inatsisartut. Det skal vi huske på. Og det er os som partiledere, der skal sørge for, retningen den er sat, kursen den er sat den vej. Og vi skal gå ind og kigge på, hvad siger de forskellige koalitionssamarbejder, når du får lavet en koalitionssamarbejde. Men hvis du kigger lidt konkret på det, så mangler der en bro lige nu mellem befolkningen og politikerne, som du er inde på her. Hvad gør man? Hvordan kan du bringe den tillid tilbage, befolkningen og politikerne imellem? Det er jo ved at skabe det samspil mellem politikeren og befolkningen, og høre deres røst, hvordan og hvorledes de er, og deltage i debatter og det hele. På den måde, som vi gør nu her. Vi skal høre, hvad siger de? Så er det op til befolkningen nu her på fredag og sætte det enkelte kryds. Så kan de se, hvilken kandidater de ønsker, der kommer ind i Inatsisartut. Men for mig, der håber jeg, at det er folk, der ønsker samarbejde, der kommer i Inatsisartut. Det er gået for lang tid uden samarbejde ordentligt i de forskellige partier. Nu skal det være ordentligt samarbejde. Hvad tænker du konkret, man kan gøre for at bygge bro over den kløft, der lige nu er mellem politikerne og befolkningen? Men først og fremmest så handler det om inddragelse, og det handler om, at man fører regering på en måde, som er åben over for samarbejde. Nu så vi jo desværre i de seneste 1,5 år, hvor mange sagsområder der var, hvor man ikke ønskede det samarbejde, hvor man ikke gik grundigt ind og sagde reelt, at man egentlig gerne ville samarbejde. Jeg kan komme som et eksempel. Det oplæg, der kom fra Siumut efter valget i 13, som indeholdt en liste af ting, som de udmærket godt vidste, at vores partier ikke kunne mødes omkring. Derfor så vil jeg sige i dag, vi har lavet en liste, hvor vi ved, der er ting, vi kan mødes omkring. Og den vil jeg faktisk gerne give til Kim Kielsen allerede i dag, så kan vi tage den derfra på lørdag. Der kan den. Jeg hører et udtryk om samarbejde, men der er jo også hver gang næsten et men imellem. Men det er ikke den eneste kløft, der er pt. Mellem befolkningen og politikerne. Der er også en kløft internt i befolkningen. Vi har været igennem nogle processer omkring opgør med uran, som også har blevet mødt i befolkningen med demonstrationer, med vrede, med hårde tilråb. Hvad gør I for at befolkningen kan stå sammen om et Grønland? Det er jo stadig, der skal være mere åbenhed om de forskellige debatter. Men igen, de har jo lavet folkevalgte, folkevalgte politikere, der sidder de forskellige steder. Og nærdemokratiet skal indbringes noget mere, også i de forskellige processer. Jeg føler selv, at vi sidder for langt fra befolkningen. Vi sidder for langt fra de meninger, som de forskellige har. Det gør alle partier. De sidder for langt fra dem. De sætter sig ikke ned og hører det. Vi taler sådan over hinanden, og Inatsisartut taler også sådan over hinanden. Det går ikke. Så med hensyn til det her skrivelse her, vi har fået fra Sara, så har hun da lært noget fra 9 til 13 i den måde, de har ført regering på. Fordi mange af de ting, som der er 4-5 bulletpunkt, som de har her, det har de jo ligesom misrygtet i den sidste regeringsperiode. Så det er godt, de har lært noget af de forskellige 4 år, de har siddet der. Det kommer vi helt sikkert tilbage til, men jeg skal også lige høre dig. Hvordan lærer man de sår, der ikke kun er mellem politikere og befolkning, men også internt i befolkningen, der lige nu står splittet i meget vigtige spørgsmål? Hvis vi skal fremad som land, så skal der jo findes nogle løsninger, hvor vi kan blive enige om det. Hvordan vil du kunne gøre det? Jamen, det handler for mig om rummelighed. Det handler om, at vi har plads til hinanden, at vi giver plads til hinanden. Vi er mange forskellige mennesker, vi er mange forskellige bosteder, bygder og byer og forholdersteder osv. osv. Vi er altså mangfoldigt her i landet, og derfor så skal vi også give plads til den forskellighed. Og det er det, jeg nogle gange mangler fra nogle af partierne. Og vi vil sige meget klart fra Inuit Ataqatigiit, vi går jer andre i møde og giver plads til den forskellighed, der er imellem os, sådan så vi netop kan finde de steder, hvor vi kan samarbejde, hvor vi reelt kan samarbejde. Og de punkter, vi har leveret nu her, de 5 punkter, dem tror vi fuldt og fast på, at befolkningen også gerne vil have, at vi samarbejder på. Så lad os tage den derfra. Når vi nu ser de her kløfter i befolkningen, så handler det jo i stor grad, som Kim har været inde på allerede, at I hiver i hver jeres retning og hiver hver jeres blok med i hver jeres retning og efterlader et tomrum i midten. Så der er også en kløft her mellem politikerne i Inatsisartut. Hvordan kommer man den til livs? Hvordan er der et skridt for at ønske samarbejde til et reelt samarbejde?
Ja, man skal jo i hvert fald lade være med at levere nogle punkter, som man ved i forvejen, man ikke kan samarbejde omkring. Og så tror jeg også, vi skal holde op med at pege tilbage hele tiden og sige, sådan gjorde I, sådan gjorde I. Vi er nye partiledere, vi kommer med friske tanker, nytænkning og fornyelse i vores partier, i hvert fald i Inuit Ataqatigiit. Og nu, så lad os tage den derfra, i stedet for hele tiden at kigge tilbage. Det er vigtigt, at vi fra nu af sikrer os, at den regeringsførelse, der bliver brugt her i landet, at den er troværdig og den er stabil. Og der er man nødt til at kunne tale sammen. Man skal vel også kigge lidt tilbage for at se, hvad er det for nogle fejl, man har begået? Ja, selvfølgelig. Selvfølgelig skal man kunne det, og der vil jeg da håbe, at Siumut særligt i løbet af den her valgperiode, jo desværre har ført en regering, som ikke har været meget troværdig i hvert fald, og som jo også har været præget af forskellige former for udskiftninger og ansættelser, som ikke har været hensigtsmæssige for vores lands troværdighed. Jeg håber, det er noget, man har lært af, og som man også bruger lidt tid på at være selvrensagende over, fordi vi er nødt til at komme videre fra det her punkt på en måde, som skaber øget troværdighed indadtil i befolkningen og også udadtil med de samarbejdspartnere, vi har rundt omkring i verden, hvis vi skal sikre os, at vi kan få økonomisk vækst. Kim, hvordan kan du gribe den der, nu har vi snakket om kløfter, og der er 1, 2, det er den tredje kløft, politikerne imellem, partierne imellem. Hvordan kan man skabe et politisk atmosfære, hvor man måske i højere grad bliver god til at lytte og respektere hinanden, altså at udligne, komme over den kløft, der lige nu er? Det er ved at sige, hvem skal holde den her fane højt. Ved at komme væk fra den med højtholdende fane, at det er mit parti, der står for den der proces, vi kører med nu her, eller det er for den, proces, vi kører med her nu, eller det er os, der står i spidsen for den, nu kan jeg ikke sige den på dansk, de forskellige reformer, som der er nu, at det er lige præcis det parti, som vi kører sådan helt. Vi skal også høre, hvad siger de andre. Få noget mere medinddragelse. Og det er det samme inden for uddannelsesområdet. Hvis vi skal have uddannelse på reformerne, vi skal ind og høre alle. Og igen, dengang der var de forskellige reformtiltag, det hele inden for uddannelse, der kan vi også huske, at der er flere folk, der blev kaldt ind. Og igen, der mangler vi IA. De blev kaldt ind 6 gange. De kom ikke. Det er jo lidt ærgerligt, ikke godt? Men igen, det er jo de skridt, vi skal væk. Vi skal være sammen om de forskellige mål, fordi så har vi en, følelse af, at det er os alle sammen, der står sammen bag den udvikling, vi har der. Og så synes jeg også, at man skal lære og respektere de demokratiske spilleregler. Mindst muligt flertal bliver man ved med at nævne, men i de demokratiske spilleregler, der er 15 og 16. Det er de demokratiske spilleregler, vi spiller efter det her, hvis det er så hårdt der. Men igen, hvis du går ind og kigger på mange af de forskellige forslag, der har været, der er nok fuld opbakning på de fleste af alle sagerne. Så har vi de der 4-5 punkter, hvor vi er uenige. Efter de har været i udvalg og det hele, så bliver det enige. Der er i hvert fald et ønske om samarbejde, om lytte, om det realistiske vender vi også tilbage til. Men en ting er sikkert, at hvis vi skal have tilliden og troværdigheden til jer tilbage, så skal der overholdes nogle regler. IA har også en lang række dårlige historier bag jer fra ejer til lejer og Gubiks ubetalte regninger. Hvad kan du gøre for at genskabe tilliden til Inuit Ataqatigiit? Fra Inuit Ataqatigiit, der handlede vi med det samme, da den her sag om misbrug af landskassens midler kom frem. Der var konsekvens i vores parti lige med det samme. Det kan man ikke sige om de 2 partier, som sad i naalakkersuisut på det tidspunkt. Og det er her, jeg mangler en selvrensagelse i forhold til, har man handlet på en troværdig måde, selvom der kom sådan en stor og svær sag frem, som der gjorde der. Det var derfor, vi fra Inuit Ataqatigiit med det samme meldte ud, at vi accepterer ikke den form for misbrug. Vi fik en meget klar melding fra revisionsudvalget og revisoren om, at der var begået lovbrud her. Men det var ikke dig, der var ude og smide Gubik ud, eller sådan noget. Han fik alligevel et snor til at gå selv. Jeg gik ud og meldte meget klart ud allerede lørdagen efter den fredag, vi fik det her at vide, at vi accepterer det ikke, uanset hvad man hedder, uanset hvilket parti man tilhører. Kim, har du en kommentar? Vi kan gå ind og sige, vi har også meget, meget klar udmelding for vores politiske ordfører fra talerstolen direkte. Vi vil have undersøgt til bunds, og igen, der vil være konsekvenser her. Der vil drages folk til ansvar. Og det vil det være i fremtiden også. Fordi vi skal ikke komme ind i sådan nogle situationer. Og det er fremtiden, jeg vil kigge på nu. Det er fremtiden. Her de enkeltpersoner,
De er ude nu. Det er et nyt Inatsisartut, vi er på vej til, og det er nye linjer, det er nye partiformænd. Det er den vej, vi vil fremad nu. Men Siumut har været indblandet i en lang række sager igennem en lang årrække. Hvorfor skulle befolkningen have tillid til, at du lige skulle være den første formand, der ligesom fik styr på det her? Jeg har fået en direkte ordre fra min far. Han er død nu, desværre. Han siger til mig, som politiker, der skal du også vide, at en politiker har en samvittighed, og den dag du arbejder for dig selv, så har du ikke noget at gøre blandt folkevalgte. Den ord har jeg taget til mig, og det er den linje, jeg vil køre. En hurtig kommentar. Ja, jeg er bare nødt til at sige, at et samlet Inatsisartut blev orienteret fredag den 26. september. Den 30. september stillede vi et mistillidsvotum, og Atassut og Siumut afværgede den med en ordlyd, som hed, at de sætter ikke spørgsmålstegn ved formanden for Naalakkersuisuts loyalitet, og at de fuldstændig har tillid til formanden for Naalakkersuisut ved at afværge en mistillidsdagsorden. Så der var jo ikke konsekvens, og Kim sad jo også som medlem af Naalakkersuisut på det tidspunkt, og bør derfor også meget klarere, end du gør i dag, tage ansvaret og sige, det er ikke i orden. De stemte for at bibeholde den formand for Naalakkersuisut, som senere måtte gå af. Kim Kielsen. Jeg er meget glad for, at Sara hun går ind og siger, at jeg stemte for. Så skal jeg rente Sara om, jeg kan ikke stemme i Inatsisartut. Den skal du også huske på. Her, retningslinjerne og det hele, vi vil have det hele gennemlyst, eller gennemundersøgt. Hele den der, indtil betænkningen den blev fremlagt. Så igen, jeg påtager mig et hvilken som helst ansvar, og det har jeg altid gjort. Om så jeg står en tilbage, jeg skal nok tage det ansvar. Jeg er ikke som andre, der går og flygter fra de forskellige ansvar, som de gerne vil flygte fra, og pege på nogle andre og hoppe over til et andet parti og gøre dit og dat. Nej, jeg står til ansvar for det, som jeg har sat til i Inatsisartut og arbejde for befolkningen. Siden 2005, jeg har sat der, og frem til nu, der vil jeg påtage de forskellige ansvarområder og det hele. Så jeg glæder mig også til at se befolkningen vurdere os her den 28. om vi har taget ansvar eller ej. Nu skal vi huske, at det her det er kun 2 måneder siden. Og dengang var der jo altså 2 andre Siumut-ministre, Naalakkersuisut, som trak sig, og der var et helt parti, som trak sig fra koalitionen, før der skete noget fra Kim Kielsens side. Okay. Det er utroligt nemt, og utroligt nemt fra IA's side at sige sådan. Jeg retter også henvendelse til IA. I kan tage det. Lad os få gennemlyst det hele sagen, og det hele få det undersøgt, sådan så vi kan få revisionsbetænkningen gjort færdig og gjort det helt klar. Sådan så befolkningen, inden de overhovedet skulle ud i valg, kunne stå med ret klare linjer og sige, ham og ham og ham kan vi stemme på. De 2 kan vi ikke stemme på, fordi der er vi noget hængende på dem. Men igen, IA, de står og råber nu og siger, jamen vi vil gerne have det fremlyst, vi vil gerne have det ud i offentligheden, og alle andre, der stod der, vi vil gerne have det frem nu. Det er for sent nu. Det ligger hen i bankboksen, når den skal komme frem og få det fat i revisionsudvalget. Fordi i stedet for at have gjort det fra dag 1 og holdt linjen der, vi vil stå til ansvar for det der, og jeg vil stå til ansvar, også hvis der er noget på mig. Venner. Der er også en kommentar til det. Papirerne fra Deloitte og papirerne fra revisionsudvalget er altså meget klare. Det er jo derfor, vi fik papirerne en fredag aften i slutningen af september. Det er jo derfor, det blev givet til hele Inatsisartut fordi det var en så stor sag, at vi var nødt til at få at vide, at der var sket noget, som var imod ministeransvarlighedsloven, som var imod vederlagsloven, som var imod en hel masse ting, som ministre ellers skal overholde. Og det er jo derfor, man var nødt til at handle. Og da tingene så skred frem, som de gjorde, vurderede vi fra Inuit Ataqatigiit helt klart, at befolkningen er nødt til at blive spurgt på ny, fordi det blev meget svært at se, om man ville stå ved de ting, der var sket, og om man ville tage ansvaret fra de siddende Naalakkersuisuts side. Derfor ville vi ikke bare overtage regeringsledelsen, uden at have spurgt befolkningen først. Vi er nødt til at få rene linjer fra nu af, og befolkningen har nu muligheden for at vælge et helt parlament med nye mennesker, som man kan stole på, som er troværdige, og vælge en ny regeringsledelse på den baggrund også. Kim, en hurtig kommentar til det her, så går vi videre. Ja. Her. Hun siger direkte, I har nye muligheder. Man har nye muligheder. Jeg er ikke blevet renset. Det er ikke lagt frem. Det hele, de andre ministre er ikke blevet lagt frem. Det er det, vi mangler.
Vi er ikke ligeværdige med de andre vælgere, eller som der er kandidater, der er ude på listen. Der er forskel på dem nu. Vi er ikke blevet renset. På trods af, at vi har fået den opregning fra Deloitte, der siger, vi har ikke noget på jer. Her, der vil jeg så gå ind og så sige igen, den måde, proces og det hele, som det er kørt, ja, sket er sket. Vi skal videre nu. Vi er i valg nu. Lad os komme videre. Lad os kigge fremad. Hvordan kan vi få løst de næste problemer? Det bliver sidste ord lige denne her. Men jeg vil godt holde jer lidt fast på den politiske stemning, der har været i Inatsisartut de seneste par år. Hvad kan man sige? Forholdet har været på frysepunktet. Der har været præget af en meget uforsonlig retorik, hårde angreb, løgne, fordrejninger er blevet kastet i hovedet på hinanden. Er det en stil, som du kunne tænke dig at fortsætte? Er det noget, IA vil blive ved med at køre en meget hård retorik? Det er en stil, jeg tager meget klart afstand fra. Og jeg har også sagt meget tydeligt, siden jeg blev formand for Inuit Ataqatigiit, at vi ønsker et samarbejde. Og vi har også et rigtig godt samarbejde i rigtig mange af udvalgene i Inatsisartut. Og det er nogle af de historier, jeg synes, der kommer for lidt frem. Personligt synes jeg... Vi har også hørt meget skarpe angreb her i valgkampen. Det er der jo nødt til at være i en valgkamp. Folk skal jo vide, hvor de forskellige partier står. Så det er klart, at man er nødt til at være skarp i en valgkamp. Ellers så kan det være lidt svært at føre valgkamp. Så jeg synes, at vi skal sige nu, vi er nye ledere af de her to partier. Vi har en mulighed for at starte på en ny, bruge en anden tone, være meget mere imødekommende over for hinanden. Det betyder ikke, at man ikke skal være skarp, eller man ikke skal kritisere, når man mener, at andre gør noget forkert, eller man er uenig. Kim Kielsen, jeg har også været inde i en meget uforsonlig retorik mod blandt andet IA. Er det en form, som du vil fortsætte? Det er ikke en form, jeg vil fortsætte. Men igen, der er nogle grænser, man kan være med til, og på nogle steder, der bliver du altså lige nødt til at skære igennem og sige, hallo, nu snakker vi lige ordentligt igen sammen her. Det er den linje, som jeg synes, vi skal køre på. Selvfølgelig kan det stå og køre op imod hinanden, fordi vi har de forskellige partiprogrammer og de forskellige mål. Men igen, det vigtigste af alt, vi skal huske på, det er befolkningens ve og vel, vi skal arbejde for. Det er deres velfærd, vi skal arbejde for. Det er økonomien i Grønland, vi skal arbejde for. Det er uddannelse i Grønland, vi skal arbejde for. Det er de forskellige andre reformer, vi skal igennem. Det er dem, vi skal have igennem nu. Igen, og lad være med at køre ind i dem. Aldersgrænsepension har vi slås om siden 2006, og måske før den dag. Vi kan blive ved. I har været meget inde og stemme nej til hinandens finanslov. I har stemt nej til vigtige ting som storskalaloven og ophævelsen af nultolerancen. Vil man se en anden stil for Siumut, hvis I kommer til at sidde i opposition? Vil I gå med ind i et tættere samarbejde, for eksempel om en finanslov? Jeg har været med til at stemme nej flere gange over en finanslov, og det hele. Det er rigtigt, og det ansvar, det tager jeg på mig. Men jeg synes ikke, det er den korrekte måde, at man siger nej til en finanslov. Fordi igen, sundhedsvæsenet skal køre, skoler skal køre, alle de forskellige ting skal køre. De enkelte punkter, man kan sige nej til, dem kan vi stemme imod. Men hele grundlæggende finansloven, der er det en pligt, vil jeg sige, at vi skal stemme for den. Det er derfor, at vi som politikere, og særligt som partiledere, skal lære kunsten at danne brede forlig. Det er derfor, vi skal lære, at man for eksempel godt kan vælge at indbyde andre partier til forhandlinger, før man fremlægger et finanslovsforslag, så man kommer med et samlet udspil. Det er derfor, man for eksempel også kan sætte sig ned og snakke i god tid, før man går igennem de her reformer og sige, hvor er det, vi kan mødes, hvad er det, vi kan forhandle os frem til. Det er en af de ting, som vi desværre ikke har gjort brug af her i Grønland i de seneste mange år, som vi er nødt til at begynde at gøre brug af nu. Og det kræver, at man har politikere, som er i stand til at tale sammen, som er i stand til at indgå kompromis, og som er i stand til at gå hinanden i møde med åbne arme. Selvfølgelig skal man være kritisk over for de ting, man ved, man ikke kan blive enige om, men man er nødt til at have et åbent sind for at komme til at mødes om de her ting. Det er derfor, vi siger fra Inuit Ataqatigiit, at vi skal kunne gennemføre brede forlig. Kim Kielsen? Ja. Nu, selvom jeg er ikke meget for at sige det, det viser, at ligesom Sara, hun er lidt uerfaren inden for Inatsisartut. Fordi der er indgået forhandlinger, det har man gjort også siden 2005, jeg har siddet der og det hele. Der har lavet forhandlinger på tværs af partierne og det hele. Men nogle af forhandlingerne, der er næsten døren, den er brændt af, eller lukket i med det samme ved de forskellige forhandlinger. Men igen, man har indbudt de forskellige. Og igen,
Man har måske kommet med det forkerte stykke papir, de steder, hvor du kører imod hinanden, i stedet for de steder, hvor du kan samarbejde mod hinanden. Og den linje, den synes jeg, det er en linje, vi skal væk fra igen. Jeg vil nævne det en gang til. For Siumut, vi arbejder for befolkningen. Vi skal videre. 50% af befolkningen har en indkomst på under sulteløn, vil jeg næsten sige på den måde, på under SIK's mindsteløn på årsbasis. Det er for lidt. Vi skal videre. Vi skal videre med den udvikling heroppe. Vi skal have gang i uddannelse. Vi skal have gang i boligbyggeri. Vi skal have gang i de forskellige hjul, der kan sætte samfundet i gang. Det er den vej, vi skal køre. Nu står I her og snakker meget ømt for brede forliger og samarbejde. Så lad os kaste os over uran. I har med 1 mandat flertal stemt et opgør med nultolerancen på uran igennem. Det er vel ikke ligefrem udtryk for et bredt forlig? Her, det vil jeg sige, det er en politisk principbeslutning, vi har taget. Jeg var 22 år i 1988, da man indførte den der nultolerance. Jeg har aldrig nogensinde blevet spurgt. Jeg har aldrig nogensinde været nede på en stemmeboks og stemme eller noget som helst. Her, der går vi ind 22 år, kom ingen og spurgte mig sådan. Her, sidste år, går vi så ind og siger, vi ophæver den der nultolerance. Vi vil gerne se, hvad vi har af råstoffer i vores undergrund. Om de er radioaktive eller ikke radioaktive. Det er måden, hvordan vi tager det op på, vi skal kigge på, ikke hvad det er for noget. Men når I snakker om brede forlig, så var det med det mindst mulige flertal, at I gennemførte denne her beslutning. En beslutning, der er blevet mødt i befolkningen af mange protester, demonstrationer, vrede og afmagt. Så et eller andet sted, så har I vel misset eller fejlet i at få befolkningen med på det her. Der var jo også demonstrationer for uran. Det var der også her i Nuuk. Store demonstrationer for. Men det gør det jo ikke meget bedre. Nej, men stadigvæk det, som vi skal diskutere her nu. Hvornår skal vi meddrage befolkningen? Her, vi tager den der beslutningsproces. Vi har fået mandat til at køre videre i den beslutningsproces. Men vi har ikke åbnet nogen miner endnu. Vi har ikke sagt god for, at det skal være sådan. Vi skal have alt undersøgt på lovgivningsmæssigt og det hele, før du overhovedet kan give en tilladelse. Og hvis igen de ikke opfylder de forskellige krav, miljømæssige, samfundsmæssige, sikkerhedsmæssige, sundhedsmæssige forhold, så kan lige meget hvilken regering, der sidder der, umuligt gå hen og skrive under på, at hvilken som helst mine åbner i Grønland. De skal undersøges først. Saul, i weekenden var der en opsigtsvækkende, synes jeg, artikel i Politiken, hvor der står, at du vil udvide en folkeafstemning om uran til at være bredere, det vil sige at handle om alle radioaktive stoffer. Plus så får du også, som jeg forstår det, sagt, at lige meget om der er en folkeafstemning, og den går for eksempel for uran, så vil du aldrig nogensinde tillade en mine, der bryder sjældne jordarter og uran ved Kvanefjeldet. Er det korrekt forstået? Der er ingen tvivl om, at når vi udskriver en folkeafstemning, så er det for at høre befolkningens mening. Hvis ikke vi ville høre befolkningens mening, så ville vi jo ikke udskrive en folkeafstemning. Så det helt centrale, når man udskriver en folkeafstemning, det er selvfølgelig, at man skal kunne lytte til, hvad den befolkning, som stemmer til den folkeafstemning, mener. En anden ting er så Inuit Ataqatigiits uranpolitik. Blandt alle partierne er vi nok det parti, der har den klareste politik. Vi siger nej til uran. Vi ønsker ikke uranminer. Men vores måde at gå de andre partier i møde, det er netop at sige, lad os udskrive en folkeafstemning, en vejledende folkeafstemning, så det nye Inatsisartut kan tage en politik, som kan holde på tværs af valgperioder på baggrund af den folkeafstemning. Men vil I acceptere, hvis befolkningen er overvejende positiv for en mine med uran, vil I så acceptere det resultat? Selvfølgelig vil vi tage den folkeafstemning alvorligt, og selvfølgelig vil vi lytte til, hvad befolkningen siger, når vi udskriver en folkeafstemning. Det er hele meningen med en folkeafstemning. Der er forskel på at have en landsdækkende uranpolitik, som også inkluderer andre radioaktive mineraler. Vi har aldrig sagt, at vi ikke vil inkludere andre radioaktive mineraler. Det er en folkeafstemning, som handler om uran og andre radioaktive mineraler, ligesom ophævelsen af nultolerancen også handlede om andre radioaktive mineraler. Så hvis der kommer en folkeafstemning, den viser befolkningen gerne ved det her, så siger du ikke absolut nej til en mine ved Kvanefjeldet? Lige præcis, hvordan man skal stille sig til en bestemt mine, det ved vi jo først, når det selskab har indgivet en ansøgning, og vi har set deres vurdering af virkninger på miljøet, rapporter og andre rapporter. Så den mine kan vi alligevel ikke tage stilling til, før vi ser de rapporter.
En anden ting er, at Inuit Ataqatigiit siger nej til uran, og det gør vi som parti. Alligevel går vi alle de andre partier i møde og siger, lad os nu holde den folkeafstemning, så vi får hørt, hvad befolkningen mener. 75% af befolkningen mener ikke, de er inddraget godt nok. Lad os nu lytte til det. Det er en meget, meget stor ting at ophæve nul-tolerancen. Så du vil ikke afvise, at der kommer en uranmine, hvis der er en befolkning, der gerne vil det, og nogle miljøundersøgelser, der viser, at det her måske kan gøres på en sikker måde, så kan der komme en uranmine i Kanfjellet? Hvis landet har en meget klar ja-politik til uran, og man har en ansøgning, som viser, at det her det skader ingen dyr og miljø, så er vi nødt til at acceptere det med den lovgivning, vi har i dag. Det er jo derfor, vi fra en Inuit Ataqatigiit siger, lad os høre befolkningen, lad os nu være sikre på, at vi har en lovgivning, som er så stærk, at beskytter vores miljø og beskytter vores befolkning. Kim Kielsen, 66% af vælgerne i Grønland er ifølge HS' meningsmåling for Samitsiaq overvejende for eller for en folkeafstemning. 66% af befolkningen. Er det ikke et tegn på, at det vil være godt for alle at tage den folkeafstemning? Jeg vil gå ud og kigge på, hvordan man kigger internationalt set på det. Du vil lave slingerkurs, du vil gøre dit og dat ved at gå ind og gøre sådan. Og det tror jeg ikke, det er sundt for vores økonomi heroppe i Grønland. Vi har ikke meget at give af økonomisk. Vi skal i gang med nogle forskellige projekter heroppe. Og igen, hvis det er uran eller ikke uran, lad os få råstofferne op. De skal bare gøres miljømæssigt, sundhedsmæssigt, sikkerhedsmæssigt og på forsvarlig måde. Alle de der forskellige. Men det er en fordel at få befolkningen med i projektet. Er det ikke bedre at have en slingerkurs, men så at få befolkningen med, frem for at køre en ikke, måske så slingrende kurs, men have en splittet befolkning? Her, du har, hvornår er den ikke splittet og ikke splittet? Så vil jeg sige, om vi er 99 og 1, så er den også splittet. Her, ikke også? Men de forskellige processer, ja, jeg ved godt, hvad du mener. Her, for mig at se, der bliver lavet de forskellige forhøringer, der bliver lavet høringsprocesser, der bliver lavet hvidbog, der bliver mange ting, inden du overhovedet kommer ind for at starte en mine op. Og siden 1958 har man startet det der projekt dernede ved Narsaq, ved Kværnefjeld og det hele. Siden 1958. Det er 60 år snart. Det er for meget. Jeg synes, vi skal videre i den der politiske proces, og så komme videre, hvis det bliver en mine ved Narsaq. Det ved vi jo ikke engang. Vi har ikke set de forskellige papirer med miljø, sikkerhed og alt. Vi snakker meget om samarbejde her, og alligevel så lyder det jo ikke, som om der er et reelt samarbejde på det her område, Sauritsvig. Altså jeg vil bare sige, at hvis man skal tale om slingerkurs, så er man nødt til at kigge lidt på, hvad man egentlig selv siger i en valgkamp. Det er ikke mere end 2 måneder siden, at Siumut der stod og lovede på talerstolen i Inatsisartut, at der skulle være en folkeafstemning i Sydgrønland. Så kom der en udmelding fra Siumut, at man skulle have en folkeafstemning i hele Grønland. Så er der nogen fra Siumut, der har snakket om, at vi skal have en ny øvre grænse, og andre, som siger, at ingenting skal ændres i forhold til den ophævelse af nul-tolerancen, som er sket. Så hvis man skal tale om slingerkurs, så synes jeg, man skal kigge lidt på sig selv. Og desuden så vil jeg sige meget klart, at slingerkursen startede jo sådan set den dag, man tog den beslutning i Inatsisartut med et mandats flertal. Det kan godt være, at det er demokratisk, men det er ikke god regeringsførelse. Det er ikke god regeringsførelse, når man tager et så stort emne og ikke lytter til sine modparter. Kim Kielsen. Slingerkurs. I den sidste valgperiode, vi havde her nu, der gik Inuit Ataqatigiits politisk ordfører direkte op og sagde, vi siger nej til uran, vi vil ikke bryde uran ved Kværnefjeldet. Og nu siger du, lad os nu høre folkeafstemning og det hele. Hvad er det for noget? Det er dobbeltmoralsk også at gå ind og sige sådan. Vi står direkte og hører fra talerstolen på den ene måde, at man siger nej til Kværnefjeldet. Men her med os fra Siumuts side, vi har ophævet nul-tolerancen, det er rigtigt, men vi har også gået ind og kigge på, i forbindelse med den proces, hvor skal vi sætte en øvre grænse? Skal vi gå ind og kigge på, skal det være ligesom de har i EU, Canada eller USA, med 0,1 og 0,05 lødighed, eller hvor skal vi sætte den? Jeg bliver nødt til at spørge jer om, hvorfor accepterer I ikke den demokratiske beslutning, der er taget med et flertal, lille eller stort, og kommer videre, som Kim også siger, lad os få lavet en øvre grænse, i stedet for at prøve at rulle noget tilbage, hvis I får et mandats flertal? Vi vil netop ikke bare gøre som den nuværende regering og bare selv beslutte, at vi ruller det her tilbage. Vi vil netop holde en folkeafstemning, fordi vi kan se, at den beslutning, som blev taget i 2013, den har skabt ustabilitet. Den har skabt tvivl.
Folk uden for Grønland spørger også, hvad er egentlig Grønlands politik? Fordi de kan se og høre, at der er en stor del af befolkningen, som ikke ønsker uranudvinding, at der var et halvt parlament, som var imod det her. Det er derfor, jeg siger, at hvis man skal lave god regeringsførelse lige præcis på sådan nogle store spørgsmål som det her, så er man jo nødt til at sætte sig ned og forhandle om det her. Og det er det, vi lægger op til ved en folkeafstemning. Det er vores kompromisforslag i forhold til, at vi selvfølgelig er et nej til uranparti. Det er der jo ingen, der er i tvivl om. Kim Kielsen. Ja, nu igen. Man står og siger, at vi vil gerne have en folkeafstemning. Man vil gerne have en folkeafstemning her, siger man. Men igen, IR's politisk ordfører har direkte sagt fra Inatsisartuts talerstol i den sidste valgperiode, direkte, vi vil ikke bryde uranholdig malm i Narsaq. Hvad skal vi så med den folkeafstemning fra deres side? Derfor går vi ind og sætter den øvre grænse og siger, lad os diskutere den så. Kan vi diskutere den? Der vil vi gerne mødes med partierne. Skal vi gå hen og køre den linje? Hvordan og hvorledes? Fordi der kan vi komme et skridt videre i deres retning, hvis de ønsker det. Vi strækker hånden ud sådan, men vi går ikke tilbage til nul-tolerancen. Det er Siumut. Vi vil fremad igen. Vi skal fremad. Vi holder os væk fra nul-tolerancen. Vi vil gerne så er det også en hånd, der bliver strukket ud og revet hurtigt tilbage. Nej, det er det godt nok ikke. Jeg vil ikke sige, at den bliver trukket hurtigt tilbage, fordi du går ind og være med til at sætte. Vi vil gerne hæve grænsen. Så er det godt nok. Jeg er nødt til at sige, at når I begynder at snakke om at sætte en ny grænse, så er det jo også en slingerkurs. Hvorfor satte I så ikke en ny grænse med det samme, i stedet for at ophæve nul-tolerancen? Nul-tolerancen var jo i forvejen en grænse. Det var en grænse, som tillod råstofudvinding i meget store områder og mange forskellige steder i Grønland. Hvorfor vil I så sætte en ny grænse? Hvorfor satte I ikke allerede den 24. oktober 2013? En hurtig kommentar, Kim. Det er også planen, vi vil gå ind og gøre det, men så blev der et flertal i gruppen, der siger, at vi vil hellere ophæve den helt. Det er demokrati, også i en gruppe. Hurtig kommentar. Så må jeg bare lige spørge. Den nye grænse, I vil stille, nu spørger jeg bare nysgerrighed. Den nye grænse, I vil stille, vil den så tillade Guananesøt, eller vil den ikke tillade Guananesøt? Igen, 0,1%, der kan du gå ind og selv modregne det. Hvor stor lødighed er der nede ved Guananesøt? Skal vi sætte ned under den kanadiske og det hele? Hvis du går hen og tager det der malm, du tager fra Guananesøt, og sætter over i Canada, de vil ikke engang betragte det som uranholdig malm. Vi lader den hvile her. Jeg kunne godt tænke mig lige at snakke hurtigt lidt om økonomi. I vil gerne bruge, I vil gerne spare. Er det rigtigt forstået, Sara? Vi vil både bruge og spare. Vi synes bare, det er meget, meget vigtigt, at vi sparer på det her tidspunkt af Grønlands historie, fordi vi er i en situation, hvor vi er nødt til at gennemføre reformer, som jo dybest set handler om at spare, og som handler om, at når man laver den spareøvelse, så ser man på, hvordan vi fordeler de penge, vi har, på en måde, som er meget mere solidarisk. Vi vil meget gerne fordele på en måde, som gør, at vi for eksempel får løftet dem, der har mindst. Hvor kunne I mødes med Siumut, der gerne vil have en mere ekspansiv finanspolitik? Hvorfor kunne I mødes med dem om det? Vi vil også gerne have en meget mere ekspansiv finanspolitik, hvis det er det, det skal være. Vi vil gerne lave en vækststrategi, for eksempel. Det har vi ikke hørt noget om fra Siumut, de har snakket om, at man skal lave en vækstplan, hvor man så kun peger på reformer. Reformer er altså ikke vækst. Vækst, det er at finde ud af, hvor man kan få nye penge ind i kassen. Det får man ikke for reformer. Der bruger man bare de samme penge på en anden måde og sparer lidt. Så hvor er det, I vil skabe vækst? Det kan du lige svare på med det samme. Jeg synes, det er lidt... Der synes jeg, Sara, at du skal følge lidt med i de forskellige valgkampe, vi har ført her. Vi har sagt direkte, hvor vi gerne hente de forskellige økonomier hen. Der er en del, vi kan hente inden for fiskeriet. Og inden for fiskeriet, det skal være med til at sponsorere de 4 væksterhverv. Inden for turisme, inden for råstof, inden for de andre vækst... Ja. Der er 3. Turisme, råstoffer og fiskeri. Fiskeri og andre væksterhverv. Ja. De andre væksterhverv. Det er jo den linje, vi skal køre på hele tiden. Fordi hvis ikke vi får gang i hjulene den vej, så vil vi køre i den samme ring hele tiden. Det er derfor, vi skal have hver eneste unge herind i gang med en uddannelse. Vi har brug for dem. Vi har brug for hver en hånd herop. Og igen, vi skal højne deres uddannelse, fordi det er dem, der skal sørge for velfærden i fremtiden. Men vi er i en økonomisk trængt tid, en økonomisk krise, kunne man godt sige. Og alligevel så har I været ude i denne her valgkamp og lovet ikke mindre end 4 lufthavne, tror jeg, udbygning af mange. I har lovet mange penge væk. Er det ikke uansvarligt? Nej, det er ikke uansvarligt.
Vi skal have gang i hjulene. Hvis vi bliver ved med at køre rundt i det samme spor hele tiden, så kommer vi ikke nogen vegne. Og udvikling og vækst, det kører sammen. Og igen, der er noget, der hedder fremmedfinansiering, og der er noget, der er mulighed for at indskyde vores egen lufthavn i de forskellige selskaber eller et eller andet, sådan så vi kan få gang i hjulene. Vi har behov for det. Fiskeriet skal også øges. Vi har en kvote på 197.000 ton heroppe. Vores naboland, Island, 1,4 millioner tons. Er det ikke på tide, at vi begynder at gøre noget yderligere her ved vores fiskeri? Vi har penge på banken i levende ressourcer. Det er dem, vi skal anvende noget mere. Jeg er bare nødt til at sige, at lige præcis forsøgsfiskeri var jo også noget, vi satte i gang tilbage i vores regeringsperiode. For eksempel over for makrel. Det er jo forsøgsfiskeri, der har kørt i 4 år nu. Det var noget, vi satte i gang. Så vi vil også gerne se på, hvordan vi kan få mere ud af de fisk. Men der er altså en forskel på det islandske farvand og det grønlandske farvand. Islændingene er så heldige, at de har noget, der hedder Golfstrømmen. Så der er altså også en forskel på, hvad det er for nogle fisk, der kommer i vores farvand. Så vi kan ikke bare sammenligne. Men jo, vi vil gerne samarbejde med Siumut om, hvordan vi kan få mere ud af vores fisk. Men det er jo ikke fiskeriet, som kommer til at skabe mange nye arbejdspladser. Derfor er vi jo også nødt til at pege på, hvad det er for nogle erhverv, vi vil udvikle for at skabe nye arbejdspladser, og hvordan vi vil gøre det. Hvad skulle det være for noget? Vi siger fra Inuit Ataqatigiit, at vi skal være meget bedre til at skabe udvikling derude, hvor folk har lyst til at udvikle i bygder og byer. Vi skal skabe nogle bedre forhold for dem, der gerne vil være selvstændige erhvervsdrivende. Tag alle de forskellige små barrierer væk, der er i lovgivningen omkring det at blive selvstændig erhvervsdrivende. Og så vil vi gerne genoverveje vores afskrivningsregler, som vi godt ved, vi ikke har lavet den allerbedste løsning på, da vi var i regering. Det vil vi gerne vedkende os. Og endelig så skal vi have udvidet nogle af de innovative energimuligheder, vi har i Grønland, vandkraft og solenergi osv., sådan så vi netop får skabt nogle billigere forudsætninger for at skabe nye erhverv ude, også de små steder. Kim Kielsen, du har markeret. Ja, nu snakker Sara om Golfstrøm og det hele. Ja, den går helt op til Nuuk her, syd for Nuuk. Så der er også fisk med den vej rundt. Og det ved vi også udmærket godt. Og det er også derfor, vores trålere og alt muligt, de siger, der er masser af fisk i det her farvand. Du kan gå ned fra kysten, og så 370 km ud, 200 sømil ud. Det er vores økonomiske fiskerigrænse. Hvor meget af det anvender vi heroppe? Hvor meget af det anvender vi? Har I tal på det fra Inuit Ataqatigiits side, siden I stadigvæk accepterer, at vi skal fiske den bestand, som vi har på her nu? Fordi der mener vi fra Siumut, vi skal bruge det meget mere, og igen, vi skal hive meget mere op af havet. Vi har brug for det. Og igen, hvis du går ind og kigger på vandkraft... Men vi ved reelt ikke, om de er der. Ved vi, der er? De skal være der. De skal være der. De skal være der, og de er der. Ved du hvorfor? Fordi 12 millioner sæler tager ikke fejl. De spiser fisk. Hurtig kommentar. Jeg er enig i, at vi skal undersøge, hvilke nye fiskearter vi kan fiske, og vi skal også undersøge vores have meget bedre, end det vi gør i dag. Vi skal selvfølgelig bruge vores Naturinstitut så godt som muligt og udvide de undersøgelser, der er. Men jeg er glad for, at Kim Kielsen han bringer sæler op, for lige præcis historien om sælskindene viser jo, hvor afhængige vi er af omverdenen og omverdenens syn på os. Vi er afhængige af, at vi kan eksportere de her fisk og rejer. I dag består 90% af vores eksport af fisk og rejer, og det er det, vi ikke må sætte over styr ved at forvalte det uforsvarligt. Vi stopper den lige her. Vi har et par spørgsmål, der kommer fra Facebook. Dem tager vi lidt hurtigt. Det første, det kommer fra Preben Petersen. Det er meget konkret. Grønlands befolkning har en gæld til det offentlige på over 900 millioner kroner. Jeg tror, det er lidt nævere nu, men hvordan har I tænkt jer at kræve de penge ind? Man kan jo ikke blive ved med at afskrive. Det er blandt andet mine skattekroner, det går ud over. Kim Kielsen, hvad kan vi gøre for at få fat i de rigtig mange penge? Det igen. Vi skal have i gang i hjulene heroppe. Fordi igen, hvis der er en enkelt borger, en SIK-arbejder eller noget, med den middelindkomst, han har, det er lavindkomst, han har, hvis han bare én gang er syg i en periode, og han kommer bagefter med huslejen, det tager over for ham at indhente det. Vi skal have højnet uddannelsen. Vi skal ind og kigge på den måde, det. Hvordan kan vi komme videre? Så vi skal acceptere, at der er en større gæld til det offentlige. Det er der god mening i. Nej, vi skal ikke acceptere det. Vi skal undgå det. Vi skal sørge for, at den skal ikke blive større. Vi skal sørge for, at den bliver minimeret. Men vi har også nogle andre steder, hvor vi kan gå ind og sige, der er altså nogle steder igen, hvor vi skal prøve at gå ind og kigge på ressourcerne, hvordan og hvorledes de bliver fordelt. Og den måde, den skal vi kigge endnu mere fokuseret på.
Saolsvig. Det er jeg glad for, at Kim Kielsen siger, for det er jo lige der, vi kan mødes som røde partier, at vi omfordeler samfundets goder på en meget mere solidarisk måde. Men selvfølgelig skal vi være bedre til at inddrive den gæld, og selvfølgelig skal vi også se på, som Kim siger, at der er rigtig mange mennesker her i landet, som har det utrolig hårdt økonomisk. Og det er lige præcis dem, vi vil have i fokus, når vi gennemgår de svære reformer, som vi kommer til at skulle gennemgå i de kommende år. Vi har ikke råd til at give til rig og fattig. Vi er nødt til at sikre os, at de penge de går til dem, der virkelig har brug for det. Der er også et spørgsmål fra Maria Simonsen, der spørger, en af Siumuts kandidater slår til lyd for et salg af Royal Greenland til private og bruge indtægterne til at betale store, dyre projekter inden for eksempel infrastruktur. Det er rigtigt, det kom frem i går. Er du enig i den betragtning, som en af dine kandidater kom med? Jeg tror, vi skal gå ind og kigge på de forskellige offentlige ejede selskaber og det hele. Hvor kan vi privatisere nogle af selskaberne? Hvor kan vi ikke gøre det? Hvis vi går ind og kigger på eksempelvis Tele Greenland, bare Tele Greenland som eksempel, selvfølgelig radiokæden og søkabler og sådan noget, kan vi gå ind og sige, det er noget, at vi bibeholder, mens de forskellige telefonservice og data og alt sådan noget, det kan køres ud, og så privatiseres de forskellige ting. Men Royal Greenland, er den til salg? Royal Greenland, der er jo også ude at kigge på, hvordan og hvorledes vi kan gå ind og gøre det. Det skal vi kigge på, fordi igen, hvor meget samfundssind har de den dag i dag? Er det på tide, vi går ind og kigger på, skal vi splitte det op? Hvordan kan vi gøre det? Et salg af Royal Greenland, Saolsvig, er det også IA-tankegang? Spørgsmålet er, om det er realistisk, fordi desværre er det sådan, at Royal Greenland i dag har en meget stor gæld, som man har arbejdet ned gennem nogle år. Og vi har jo også set, at i 2009 var vi nødt til at træde ind med 0,5 milliard kroner for at redde Royal Greenland og undgå lukning af en masse indhandlingssteder i bygder rundt omkring i vores land. Så Royal Greenland er jo en størrelse, som både gør, at der faktisk er et hjerte, som nogen har sagt i den her valgkamp, i mange bygder, et indhandlingssted. Og hvis vi skal sikre os, at der er de muligheder, så er vi også nødt til at have lidt hånd i hanke med, hvor de indhandlingssteder så også er. Så det handler lige så meget om, hvad det er for en ejerstrategi, man har som selvstyre. Kunne man i teorien tænke sig en privatisering af Royal Greenland? Så vidt det er muligt, men vi er nødt til at kigge på, hvem der så skal betale den gæld, Royal Greenland har. Vi har en grafik fra den meningsmåling, vi fik lavet her forleden dag, som jeg godt lige kunne tænke mig her afslutningsvis at få et par kommentarer til. Siumut, I går ifølge denne her tilbage fra 43,2 til 29,3. Kim, hvad tænker du? Hvad er der sket? Hvad er der gået galt? Det er jo bilagssagen i første omgang, man er gået ind og kigger på. Men lad os nu se resultatet den 28. Igen, de forskellige tal har vi jo set, de forskellige meningsmålinger svinge op og ned. Det så vi også sidste gang, da det valg skulle udskrives, og forrige gang, der blev valg og det hele. Der er et stort udsving, der kan komme. Men der er et vink med en rajakpagaj her om, at de er utilfredse vælgerne med den måde, som Siumut har ført landet på det seneste 1,5 års tid. Jeg tror ikke, hvordan Siumut har ført politikken på. Jeg tror mere, det er lige præcis, man går ind og kigger på det enkelte medlem, som der har været årsag til det her episode, som vi er kommet ud i den. Saolsvig, I går fra 34,7 til 36,9 ifølge denne her. En minimal fremgang. I var spået en meget større fremgang. Hvad er der gået galt for jer? Vi havde rigtig meget opmærksomhed om vores parti i foråret, da vi havde et lederskifte, og det var vi selvfølgelig rigtig, rigtig glade for. Og vi er også glade for, at der ser ud til at være mange mennesker i Grønland, som forstår og er enige i vores politik. Og vi vil kæmpe rigtig hårdt for, at vi får et godt valg ved det her valg, men lad os nu lade vælgerne bestemme på fredag. Du er fortrøstningsfuld. En sidste kommentar herfra, inden vi slutter, er, I snakker meget samarbejde. Er det ønskværdigt, men er det også realistisk, at man finder et meget tættere samarbejde jer to imellem? Kim Kielsen? Vi skal åbne samarbejdsdørene for alle partier, og vi er forpligtet til at skal samarbejde. Vi kan ikke stå i den situation, som vi har gjort siden 2005 frem til nu. Vi skal fremad. Det går ud over befolkningen hver eneste gang, vi står og kører de her gnidninger op og ned af hinanden. Vi skal fremad. Saolsvig. I snakker meget samarbejde, men der er næsten et men i hver sætning, og så kommer der et eller andet lille angreb alligevel. Er det overhovedet realistisk? Vi er jo nødt til at vide, hvor vi har hinanden for at kunne samarbejde, og vi er også nødt til at kunne stole på hinanden for at kunne samarbejde. Fra Inuit Ataqatigiit er vi åbne over for samarbejde med alle partier, også Siumut. Så jeg synes, at vi skal se, hvordan valget ender ud på fredag, og så skal vi tage arbejdshandskerne på lørdag, når der skal dannes koalition. Men skal lige høre, inden for fiskeri er der store forskelle. Uran er i
stadigvæk store forskelle. Der er inden for der er mange store punkter, eller hvad kan man sige, knolde, I skal over, hvis der skal være et reelt samarbejde. Er det overhovedet realistisk? Jeg synes, det er realistisk, at vi får dannet nogle brede forlig, for eksempel om den fiskerilov, vi skal have lavet færdig. Og jeg synes også, det er realistisk, at vi får dannet nogle brede forlig om råstofpolitikken. Det er jo det, vi er her for. Vi er her for at tjene befolkningen. Vi er her ikke for at tjene vores egne eller vores partiers interesser. Kim Kielsen, er det i virkeligheden overhovedet realistisk at se et tættere samarbejde jer to imellem? Der skal være tættere samarbejde. Vi skal gøre det. Og igen, vi har store reformer, vi skal i gang med. Uddannelsesreformer, boligreformer, sociale reformer. Vi skal i gang. Og igen, vi har prøvet at komme i gang siden 2005, 6, 7, 8 stykker. Ikke også? Hele tiden kommer vi med murer mod hinanden. Vi skal i gang nu. Nu er det bare fremad. Nu skal vi glemme, hvad der er sket her bagud, og så tage hinanden i hånden og komme videre og gå fremad. Det er den måde, vi skal køre på. Det bliver sidste ord for i aften. Tak fordi I kom. I morgen så er det jer vælgere, der igen alene stiller spørgsmålene. Vi blænder nemlig op for en debat, der udelukkende søger svar på nogle af de rigtig mange Facebook- og spørgsmål, vi har fået fra jer. Det er i morgen. Tak for i aften.